en indkøbskonkurrence. Jamen, jeg er den hurtigste nogensinde. Nej, jeg finder alle de bedste ingredienser til festen først. Klar, parat, kom i gang! Det er så sødt, at jeg er Candy Kids arrangerer en stor fest for Mrs. Arbo. Hvad skal der ske, Donatina? Altså, vi har kun et par timer til at gøre klar til festen, så vi skal skynde os og nå mest muligt. Det er da klart. Tror du ikke, at... Okay... Jeg tror kun, jeg mangler én. Eller var det to? Åh nej, jeg ved det ikke. Kan jeg ikke tage en pause og lave indkøbslisten først? I Candy Kids valgte at gøre det til en indkøbskonkurrence. Jessica, du har ikke tid til at... Det burde være nok. Og nu, blip. Undskyld mig. Jeg er en scanner. Ikke en blip-maskine. Blip. Ja, men så er jeg vel alligevel en blip-maskine. Det bliver to mønter, frøken. En, to... Må smutte, jeg er travlt. Undskyld, Donatina. Jeg læste bare ingredienserne i den her shampoo. Hvad laver I Candy Kids i dag? Vi køber ind, men det er også en konkurrence, så vi skal lave en fest, som er en hemmelig overraskelse for Miss Arbo. Det tror jeg vist ikke, jeg måtte sige. Sig hvad, søde? Ja. Vi lader som om, at jeg ikke sagde det. Sagde hvad? Var du god til det? Leg godt med dit glemmerlige, Miss Arbo. Okay, piger, tiden er gået. Indkøbskonkurrencen er slut, og festforberedelserne skal starte omkring... nu! Kitty Cash Register, kan vi ikke holde en pause, så vi kan få styr på vores... Lava! Nej! Tæppebjerget eksploderer! I ved, hvad det betyder. Gulvet er lavet af lava. Jeres fødder må ikke røre jorden. Alt er som før. Så er det tid til at arrangere festen. Altså, jeg elsker det ikke. Det her er frygteligt. Jeg vil jo bare gøre noget rart for Miss Arbo. Og nu er det endt med en katastrofe. Måske var det ikke så god en idé at gøre det til en konkurrence. Peppermint har ret. Jeg gik kun op i at være den hurtigste, i stedet for at lave den bedste fest. Undskyld, Jessie Cake. Jeg lod mig rive med af konkurrencen. Også mig. Men jeg tror altså, at vi kan løse det. Med din hjælp, Jessie Cake. Klar? Parat? Kom i gang! Det er en stafet! Så smukt. Tak fordi I hjalp mig. Tak til dig for at vise, at det nogle gange er en god idé at tage det med ro og lave en plan. Og at arbejde sammen er den bedste måde at vinde en konkurrence på. Det var glimmerlim. Det forklarer, hvorfor den første ingrediens var lim. Sikke en drejning. Miss Arbo, vi har en overraskelse til dig. Se! Det er en skøn overraskelse, Candy Kids. Har I virkelig lavet den helt selv? Ja, takket være Jessie Cakes organiseringsevner. Og vi gjorde det, mens vi også kunne lege, at gulvet var lavet af lava. Hun sagde det! Du sagde lege! I ved, hvad det betyder. Bubble dance! Uanset hvad du er i gang med, så er det tid til bubble dance.